Ja, og her kommer så en film, og hvis det allerede nu ser ud som noget mærkeligt noget, så hæng lidt på, for her kan alle være med, det lover jeg. Og selvom jeg netop nu fremstår som en refleksion, så tro mig, at denne film i øvrigt ikke er en refleksion værdig. En komedie og harmløs som sådan. Ingen pædagogik eller meningsdannelse her. Hygge med andre ord. Og hvilket bedre sted at tage afsæt til hyggen, end i latterliggørelse af finkulturen. Så her har vi med andre ord en selvhøjtidelig, læs arbejdsløs skuespiller, der dog mirakuløst netop har fået sig et job. Et ganske særligt job. Hej, så mødes vi endelig. Det er mig, der er direktøren. Det er så mig, der er direktøren. Jeg har overladt al prokurer omkring handlen til herr Ravn. Hej igen. Eventuelt. Christoffer. Sover fuld i maven. Vi skal bare lige have klaret den her. Det er hemmeligholdelsesaftalen. Du siger, at du ikke har skrevet replikker før. Hvorfor ikke, må man spørge sig selv. Det er en kort og koncentreret tekst. Ja. Men den siger meget mere, end den siger. Nå. Jeg havde faktisk håbet på, at den ville sige så lidt som muligt. Men det er en fantastisk tekst. Repressalierne kan godt virke lidt voldsomme, men det er jo lure, ikke? Altså, det vigtige er, at du holder det her hemmeligt. Jeg skal holde det hemmeligt. Du skal holde det hemmeligt, ikke? Altså, men det er du vant til, ikke? Jamen, du står heller ikke på scenen og skyder en eller anden, og så siger til publikum, nej, det er bare noget, vi spiller. Det ved jeg ikke. Altså, lige præcis det udsagn, det bæres sjovt nok af mange af dramatikeren Gambinis antikarakterer. Nå. Ja, din mand, Ravn. Ja, det er fint. Du skal jo forestille det her firmas direktør, ikke? Ja. Jeg er lidt i en knib, som jeg sagde, fordi den rigtige direktør, han er ikke tilgængelig. Og der skal handles hurtigt. Ja. De islændinge, de er fandme så hissige for tiden, ikke? Ja. Fred med det. Det er helt sagt kun et øjeblik, og på den måde er det jo en ganske god lille klatskilling. Specielt når du ikke har alverden at lave. Skriver du lige under? Altså, jeg har jo ikke travlt, bare for at rende rundt og have travlt. Det er jo ikke ulovligt eller noget. Nej, men lovligt eller ikke lovligt, det spiller slet ikke nogen rolle for mig. Jeg er skuespiller. Min eneste lov, det er karakteren, og min eneste domstol, det er teksten. Domstolen? Altså, lad os bede, så det ikke kommer dertil. Sådan. Og så får du dem her. Hvad er det, du har i panden? Det er sod. Uanset hvad jeg laver, så forsøger jeg lige at fiske lidt fra Gambini. Der går man altså ikke fra i byen. Den hængte kat. Ja. Der er skorstensfejermonologen fra byen uden skorsten. Nå. Jeg kender den. Nej. Jeg har hørt den bestøvlede kat, men det er jo noget. Jeg har rejst langt og nødigt til dette sted. Ja. Altså, vores direktør har ikke sod i panden. Det går Nej, okay. Det er tit det, en karakter ikke har, som tegner karakteren meget mere end det, han har. Teatret udfolder sig jo mest klart lige præcis omkring det punkt, hvor det hører op. Du må ikke gøre mig nervøs, Christoffer, fordi han sidder og... Det er bare... Jeg vil meget gerne holde det på et helt simpelt plan. Det er klart. Så tror jeg, at jeg vil nøjes med at give karakteren en lille kærlighed til Gambini. Jamen, det er fint. Det er fint. Det får ikke nogen betydning alligevel. Du skal bare være direktør et par minutter, så er det helt overstået. Og så er der pauserne. Pauseringer er alfa og omega, ikke mindst for forståelsen. Han kunne for den sags skyld lige så godt slet ikke sige noget. Du skal jo nødt til at sige det, der står på papiret. Ellers skulle det være lige meget. Det kan man sige. Bare det, der står på papiret. Bare det, der står på papiret. Hej, så mødes vi endelig. Det er mig, der er direktøren.